Hvad så, mand? Jeg hedder Jonas, ja. Jeg er næsten lige blevet klippet. Kalder frisyren ung kniv semi-skarp. Semi-skarp. Jeg skal også lige have gang i noget her også, jeg gør det om i tiden. Hvad kan jeg snakke om? Jeg var hjemme og besøge mine forældre, faktisk lang tid siden. De bor hjemme i Horsens, hvor jeg oprindeligt er fra. Jeg var hjemme og besøge dem, fordi der er noget at gå rundt med hele mit liv, som jeg aldrig helt har vidst, hvordan jeg skulle sige til dem. Og så tænkte jeg for mig selv, noget tid siden, tager dig sammen, Jonas. Du er 27 år gammel. Tag hjem og forklare dem, hvad der foregår. Så jeg så hjem til min mor og far, kommer ind, sætter dem ned og siger, mor og far. Ikke mor og far, jeg siger, mor og far. Morfar var der også, hvilket var mærkeligt, for han er død. Men hvorfor sagde han? Okay. Mor og far, der er noget, jeg skal sige til jer. Jeg er adopteret. De tog det rigtig hårdt. Det gjorde de. De har ikke lige set den komme. Hvilket jeg ikke helt forstår, da de begge to er koreanere. Man kan sige, det lå lidt i kortene. Jeg var 2 år gammel, dengang jeg tog til Sydkorea for at hente dem. Men det er de sgu bare glemt, ikke? Altså, bare dem ud af flyet, da vi landede i Billund, men det var åbenbart ligegyldigt. Fucking svin. Men ja, jeg er for Horsens oprindeligt, og jeg lyver ikke, når jeg siger, dagen jeg blev 18, dagen jeg blev myndig, så flyttede jeg til Randers. Det var lidt en smutter, det var sådan lidt... Sgu meget det samme, det her. Og far, du også her, okay. Noget jeg heller ikke kan lide ud over Volbeat. Tour de France. Jeg elsker, når der ikke er Tour de France, hvilket er størstedelen af året. Så jeg er ret glad størstedelen af året. Men jeg forstår ikke, at man gider at se Tour de France, når vi ved, at de alle sammen snyder. De alle sammen tager doping og Ebo og alt det der. Det er vi bare accepteret og vurderet. Det er sådan, det er. Men det er ikke det, der irriterer mig allermest ved Tour de France. Det, der irriterer mig allermest ved Tour de France, det er, at der er en anden form for snyd i det. En meget åbenlyst form for snyd, vil jeg mene, som der bare ikke er nogen, der snakker om. Nogen af dem kører rundt i biler. Hvordan har det ikke været breaking news endnu? Det forstår jeg simpelthen ikke. Og de andre cykler på taget som sådan en kæmpe fuckfinger til alle de andre, der har taget cyklen. Nå ja, vi har cykler. Vi tog bare lige skoteren i dag. Der er ret langt derom. Og det er alligevel aldrig nogen af dem i bilerne, der vinder. De kører altid der lige før målstregen. Og så, hvad fanden laver du? Du har kørt 200 km nu. Hvorfor? Altså... Og folk i helikopter, det gider ikke engang til at snakke om. Altså, det er helt fuck. Det er fucked up sportsgren. Jeg har lige lidt mere tid. Det er fordi, nu tænker jeg, det er jo tv, og det kan da være, der sidder nogle tv-folk derude. Det er fordi, jeg har et par idéer til nogle tv-programmer. Jeg tænker, jeg lige hurtigt vil smide for jer. Jeg har en idé til et nyt tv-program, hvor præmissen er, at jeg køber en båd, og langsomt finder ud af, at jeg ikke har økonomien til at have en båd. Jeg tænker, det skal hedde kurs mod konkurs.